Næste rytter, der begynder at gøre klar, det er start nummer 64, hedder Bjørn Herr Bellesgaard og Jeanette Ask. Start nummer 55, hedder Ølsbjerg og Pantorama, holder klar på banen sammen med start nummer 56, Michaela Johansen. I snusen er der start nummer 57, Jogi Timmermann, og start nummer 58, Ole Bayer Jensen, der holder klar.